Cecilie, ja. Du er blevet genret af din mor, som står og filmer, ja. Til at blive behandlet, og du har taget din søster med, og manden er ude bagved, ja. Michael der. Så det er hele familien, som nu har fået en tur, faktisk. Det mangler dig. Du har givet praktik en dag, hvad er det? Hvad er det for en familie? Nå, hvad er det? Cecilie. Yes. Jeg ved ikke noget om i forvejen, det er noget med akne, men fortæl mig lige, hvad er det, du... hvordan har du det i kroppen? Ja, altså, det gør jo ondt. Hvorhenne? Hvad er det mere specifikt? I anklen? Ja, her. Oh, hop lige her nogle gange. Hvad har du været til? Hvad har du været til, Cecilie? Jeg har været til, fys. Og jeg har været til kiropraktor. Hvad er det, jeg har til dig? Ja, at jeg skulle lave nogle, øvelser. Er det en måned siden, eller er det 4 måneder siden, eller er det 2 dage siden? En måned siden. Hvor lang tid sagde det, du skulle lave øvelserne? Indtil slutningen af den her måned, eller sidste måned. Okay. Hvordan har du det så i anklen i forhold til? Altså, det går jo stadig ondt. Det gør ikke lige så ondt mere, men det går stadig ondt. Hvis det var 100, da du startede med at gå til fysioterapeut, hvad er det så, når 0 ikke har ondt overhovedet? Hvad er det så nu? En 50 er væske. Og det er sgu da godt. Mm. Hvad skal du så bruge mig til? Det er fordi, det går stadig ondt. Altså, jeg kan ikke, altså, med min sport, altså, jeg skal jo måske på det sådan talentakademi, noget med mit håndbold. Hvad dyrker du? Håndbold? Ja. Okay. Er det for meget? Det går bare rundt, når du trykker der. Okay, undskyld. Au! Fuck. Cecilia, you're breaking my heart. Kan du den? Simon. Paul Simon uden Garfunkel, ja. Paul Simon, ikke også? Ja, din mors kender jeg. Har vi lige noget i gang? Og så lige gå en tur her rundt om. Slap af. Den er sådan løsnet op, tror jeg. Fint. Ja, så tager vi gang. Og det der med at have svært ved at sætte ord på dig, fint. Det er helt jo. Jeg lytter bare, hvad du siger. Og de siger nogle gange, at det lyder måske åndssvagt, eller det er bare meget, meget mærkeligt, eller sådan noget. Ingen skid. Det er bare sådan der. Slap af. Ja. Jeg tænder ikke på fødder, det er ikke derfor. Åbn munden, træk vejret. Og sig tjeste for meget. Og band for at slippe det ud. Ja, fuck. Fuck. Har I hørt, hvordan hun taler? Vi hører det hver eneste gang igen. Prøv at høre, det der med at sige, at man gerne måtte bande, ja. Det tager jeg tilbage igen. Du er alt for skarp. Ja. Hvor lang tid har du gået med det her? Vi er noget enig for. Ja, 5-6 måneder. 5-6 måneder? Hun kom til skade jo enig for. Mm. Og så var jeg ligesom... sofa. Du har lagt på sofaen i 2-3 måneder. Hvis det er det, sker for nogle af dine holdkammerater også, så siger du til dem, tag til sportsværkstedet nu. Mm. Hvad med vent? Det kunne måske godt være en smule hårdere nu ved dig selv, som er ude med dit udstrækken. Og hvem har hun det fra, Helle? Jeg spiller ikke håndbold. Ja, I er en familie, altså nogle hårde nyser, der bare kører igennem. Mm. Er det rigtigt? Mm. Og jeg har kun kigget Kenya i anden time. Ja. Ja? Det er rigtigt. Nå, nu tænker du, at vi ikke snart er færdige med det pis. Og jo, det er det. Hop lige ned en gang til. Og så fortæl mig lige, om du kan mærke en forskel i din ben. Ja. Hvad er forskellen? Det er mere, altså, det er afslappet i den. Og hvad var det nu lige for et ben, du havde ondt i, til at starte med? Godt. Så nu har det dårlige ben det bedre end det bedre. Bedre end det bedre end det bedre ben. Ja. Bedre. Og for fanden har du ventet et halvt år med at komme til mig? Vi vidste ikke, hvad fanden det skal. Ja, hvor er det. Sørg for at holde udstrækket her. Vi lige. Okay? Har du det bedre, da du kom? Ja. Skide godt. Må jeg lægge det på Facebook? Er du sikker? Ja. Det ser jo godt ud, så det. Ja. Det passer ikke lige. Vi tager både dem, der er pæne, og dem, der er grimme. Hvad siger du? Det passer ikke lige, så hun er pæne. Du
søsteren er meget uenig. Lille spejl på væggen her, ikke? Kan du sidde og sige før? Lille spejl på væggen, der er, hvad man skal huske i den her. Nå, hej Cecilie. Ja. Det er 3 dage siden, du var her. Mm-hmm. Hvordan, hvordan har du haft det siden da? Altså, jeg var meget tung i benene. Tung i benene? Ja. På en god eller en dårlig måde? Kom an på, hvordan jeg ser på det. Ja. Altså, min træner var ikke så glad for det, men altså... Så jeg var ikke lige så fleksibel, som normalt var. Ja. Var du øm? Ja. Ja. Jamen. Havde du lige så ondt, når du gik? Ikke lige så voldsomt, eller... Jeg var ikke lige så irriteret øm. Okay. Hvor meget nemmere har det været for dig at gå her til morgen, inden du kom til mig, kontra om morgenen, før du kom til mig? Altså om morgenen før, der var jeg virkelig altså stiv ude ved min ankel, hvor jeg virkelig skulle altså, nærmest varme den op, før jeg ligesom kunne gå. Ja. Og den ser ret tit knak, før jeg ligesom, altså, hvor ligesom gav ja, og så et knak, og så kunne jeg ligesom være, okay, så løsnede den så ligesom. Det har jeg ikke rigtig oplevet her, siden i fredags, som sådan. Okay, så den har været ikke været så stiv den med? Den har været blødere i hvert fald. Okay. Og jeg arbejdede kun lige på dig i halv time? Mm. Så det er ikke så meget, der skal til, Cecilie, for at du kan få en meget bedre hverdag, og få, at din krop kan hele bedre. Okay? Så, altså, jeg vil sige, det gik egentlig godt. Jeg havde ikke ondt som normalt, jeg har. Du plejer at have ondt, men det havde du ikke i søndags. Jeg plejer at være temmelig ondt. Godt. Og det var du ikke bagefter? Fint. Nå, lad os lige se, om det har gjort en forskel for dig. Hvordan føles det? Hvad er forskellen fra, da du kom i morges til mig? Altså, jeg har ikke ondt, som sådan. Altså, jeg er øm, men jeg har ikke ondt. Godt. Og så, altså... Det var det, du snakkede om, der ikke kunne gå væk, ikke også? Ja. Ja, men det er det. På vej til at blive nu, i hvert fald, ja. Også? Hvis vi nu ser lidt negativt på det hele. Så du har det bedre nu, end du har haft i 6 måneder, eller hvad? Jo. Også fordi den siger heller ikke knæk mere.